at der er kommet så mange hernede på havnen til vores sommertruk. Det er jo fantastisk. Tak for det. Og Morten Messerschmidt, som allerede er ankommet, han vil nu lige fortælle lidt og fra EU og sommertruk og alt, hvad han ellers kan bruge. Og så kommer ellers Pia Kjærsgaard, og han kommer lige ud. Men først Morten Messerschmidt. Det nye hold, som Thorning har sat her, som tilsyneladende er planen, skal få rettet op på regeringens målinger, må jeg indrømme personligt, jeg ikke giver meget tillid. Altså, det er jo, kan man sige, gammel vin på nye flasker, eller omvendt. Det er tydeligt, at de ikke har indset, at det er politikken, der er noget galt med. Klare synes jeg, at vi ser det her med Thornings udmelding om, at hun nu kommer, så at sige, danskerne i møde i forhold til halal-debatten. At hun kan lige pludselig godt se, at det er et problem, at man i børnehaverne ikke serverer frikadeller, og at man på hospitalerne ikke kan få et stykke flæskesteg. Men når hun så bliver spurgt om, hvad hun vil gøre ved det, ja, så vil hun gøre lige så lidt ved det, som med alle de andre problemer, hun egentlig var blevet bedt om at løse. Nemlig absolut ingenting. Og i den sag, såvel som i asylsagen og EU og alt andet, så har Dansk Folkeparti fuldstændig klare meldinger. Vi ønsker en mærkningsordning, sådan at folk kan vælge til og fra, hvis de ønsker at spise halalslagtet kød. Vi ønsker at insistere på, at børn i institutionerne, såvel som syge på hospitalerne, selvfølgelig skal kunne få et slag flæskesteg, hvis det er det, de har lyst til. Og så må muslimer være muslimer og spise, hvad de har lyst til. I øvrigt, hvad der er galt med sådan en dejlig foral eller et eller andet, så er vi også ud over alle de der problemer med, om det nu er slagtet på den ene eller på den anden måde. Så vi prøver med den her tur, jeg såvel som Pia, Christian, Peter og så videre, og rigtig mange andre fra folketingsgruppen, der også er her i dag, at komme ud, både at aflevere vores budskaber, det er jo det jo engang, man er måske bedst til, men altså også at gøre det modsatte, nemlig at åbne ørerne og prøve at høre, hvad det egentlig er, danskerne gerne vil. Jeg sidder jo i hvert fald i 11 ud af 12 måneder om året, sådan nogenlunde forskanset på kajen nede i Bruxelles, i sådan et frivilligt eksil, og prøver at kæmpe for danske interesser. Det vi ser i øjeblikket på EU er jo altså, at flere og flere går i den retning, som vi i Dansk Folkeparti altid har talt. At et samarbejde kan være fint, når det er handel, når det er miljø og den slags anlægner. Men det EU, vi har i dag, er blevet en overreguleret, overbyrokratisk mastodont på lerfødder, som simpelthen er med til at trække ikke bare Europa, ikke bare Danmark, men også os som enkeltindivider ned i en sump, hvor vi kan se, at Europa for eksempel i dag er det eneste kontinent i verden, der stadigvæk ikke har gang i hjulene, hvor man stadigvæk kæmper med økonomien, kæmper med recession. Det er simpelthen ikke godt nok. En flok byråkrater, der først siger, at de vil have vores penge, derefter vil have vores magt, ikke løser problemerne, og derefter siger, at fordi vi ikke har fået nok penge og ikke har fået nok magt, det duer simpelthen ikke. Vi er nødt til at vende skruen om og trække kompetence tilbage til Danmark, til Folketinget. Selvfølgelig skal vi i Danmark selv have lov til at bestemme over vores finanspolitik, vores udenrigspolitik, vores udlændingepolitik osv. Alt det er det fuldstændig afgørende, at man er i øjenhøjde mellem politikere og borgere. Og det er man jo netop ikke, hvis man ikke har valgt, men sidder i Luxembourg, en eller anden EU-domstol, eller i kommissionen i Bruxelles, eller hvad ved jeg. Derfor skal de afgørelser træffes så tæt på borgerne som muligt, gerne i byrådene, men i hvert fald på Christiansborg i Folketinget. Og jeg forventer ikke, at I alle sammen er enige i det, jeg har sagt, fordi det at være demokrat og det at være politiker er jo ikke, at vi skal gå og klappe hinanden på ryggen. Så hvis der er noget, I føler krasser lidt, eller noget, hvor I har nogle gode forslag, så skal I altså ikke holde jer tilbage. Pia er kommet, Peter er kommet, og jeg er her, Kim og Mette og en lang række andre DF'er. Og vi er altså også for at få gode input fra jer, sådan at vi netop kan holde kursen helt frem til mål om 2 år. Jeg tror desværre ikke, at Helle Thorning, hun giver sig før. Så tak fordi I er kommet. Vi har glædet os. Jeg håber, I får nogle gode timer. Men der er lidt malflæsk og lidt bols og lidt vand og lidt forskelligt, og så ellers værsgo at tage en snak med vores politikere og se båden. Skal vi begynde at tage det overstået? Jo, ja. Hejsa. Hej, Anders. Hej. Har du været god tid? Jeg vil sige, jeg er jo en af de her. Du siger lidt, det er rødmusen. Det var værre, Thank you.
Ja, jeg har læge. Bor du herude i så? Ja, vi så fra Randers. Så sult jo også. Ham der holdt talen før, hvem var det? Nu må han mindes med. Det var ham før. Og det er vores organisationssekretær. Sten Thomsen, ja. Han er formand. Jo, Peter Dahl, han er han. Jamen, det er Peter Dahl, for han er formand for Sjøjurs. Jeg er jo heller ikke gået af som formand. Hvis Morten holder tale, så skal jeg da også holde tale. Det var bare en warm-up. Ja, det er godt med dig, Morten. Dejligt at være her i et skønt vejr. Og jeg kan så sige til jer, der sådan lige siger, hvorfor kommer I lidt sent? Vi kom lige 10 minutter over 19. Det var faktisk, fordi vi lige havde siddet og hørt om fregatten Jylland ved Glæsild, som jo også har nogle problemer, som vi også meget gerne vil tage os af i Folketinget, og hvor jeg tror også, I har en interesse i, at vi bevarer det der vidunderlige skib, fregatten Jylland. Så det har vi også hørt lidt på, og det skal vi også tage os rent politisk. Men det, der nok får mig lidt herop, det er jo det, jeg kan høre blandt jer alle sammen. At borgmesteren har taget en beslutning alene sammen med kommunaldirektøren, at nu har man nedlagt et vandrehjem, og fra den ene dag til den anden, så har man lavet et asylcenter. Nede i hovedgaden, og det kan jeg så sandelig godt forstå, man er forarvet over. Som jeg har hørt det, og nu har jeg det jo kun sådan lige fra forskellige, der står her, har man lavet det udenom kommunalbestyrelsen. Man er helt lige glad med, hvad kommunalbestyrelsen egentlig mener om det her. Og det kan da godt være, at kommunalbestyrelsens flertal synes, det er i orden. Det kan også være, at de synes, det ikke er det. Men under alle omstændigheder, så skal der i hvert fald være en diskussion. Det er jo fuldstændig uacceptabelt og ganske, ganske østeuropæisk, at man bare krænger sådan en beslutning ned over hovedet på borgerne. Det synes jeg ikke, man skal finde sig i. Så jeg vil meget, meget opfordre Dansk Folkeparti i kommunalbestyrelsen til at tage det op, stille et forslag, så det kommer til diskussion, og så forlange, at der kommer en afstemning. Så kan det godt være, at det går igennem. Det kan også være, at det ikke gør det. Men under alle omstændigheder, så er det i hvert fald mere demokratisk, end at borgmesteren, som jeg kan forstå, er fra Socialistisk Folkeparti, holdt derop, altså at de ikke har fået en test nok, men giver dog nogle flere sammen med kommunaldirektøren, fordi de har gennemført det ganske uacceptabelt. Så det tror jeg godt, at jeg på partiets vegne kan love, at det kommer der altså kommer til at stille af her i den kommende tid. Så er det jo helt fantastisk med det her skib, som har sejlet Danmark tyndt. Vi skal til Samsø i morgen. Vi lander så i Aarhus, hvor turen er slut. Det er første gang, jeg træder på nu. Jeg har ikke haft mulighed for at gøre det før, men jeg glæder mig vældig meget, specielt i det her stille vejr, til at vi skal ud og sejle her i nat og lande på Samsø her i morgen tidlig eller i løbet af natten. Vi gør det jo, fordi vi gerne vil markere, at vi er Dansk Folkeparti. Vi vil gerne ud og tale med danskerne, det danske folk, høre hvad der foregår. Og nu har I lige bragt et emne op her, hvor jeg har gået rundt og snakket med jer forskellige. Jeg har også hørt om mange andre ting, som vi naturligvis tager med tilbage på Christiansborg. Det er det, der er vores akt. Det er derfor, at vi har foretaget denne her, som jeg kan forstå, skipper og besætning, ganske, ganske dejlige rejse. Og jeg glæder mig til de sidste dage. Jeg glæder mig til at høre, hvad der sker på Samsø, hvad sker i Aarhus. Vi slutter det så af med et stort møde med vores tillidsfolk. Og jeg kan love jer alle sammen, at alt, hvad vi har hørt på vores rejse rundt omkring i Danmark, det er noteret meget på skrift, men lige så meget i krop og sjæl og i hovedet, og at det er noget af det, vi tager med. Det er det, som politikerne skal gøre. Det er faktisk vores mission, at vi ikke bare sidder på tv og udtaler os, at vi ikke bare en gang imellem tager til Bruxelles og hører, hvad der foregår nede i EU, som nogen er så glade for at være i. Det er vi ikke så begejstret for i Dansk Folkeparti. Og det er også derfor, at vi har sejlet under sloganet, vi sejler i EU, men vi sejler for Danmark, og det fortsætter vi med at gøre. Tusind tak, fordi I kom alle sammen. Dejligt at fortsætte. Mange af jer, som jo er aktive på det politiske, fortsæt med det, og jer, der ikke er det, jamen interesserer jer lidt for, hvad vi går og laver i fremtiden. Vi kommer til at stå til regnskab for det på et eller andet tidspunkt, og det skal vi også som politikere. Tak for ordet. Thank you.
Det kan jeg, og så er vi klar. Du gør det. Yes. Ja. Så er det. Så kan vi sætte det i. Jeg hænger noget til dig, fordi jeg har det. Det var noget af en kamp. Siden da, der har jeg ønsket sådan en. Det er noget, vi kommer rundt ud. Nogen, I kan næsten ikke engang finde, hvor den står. Du bruger det. Så får man lige øjeblikket tilbage. Nu er det så blevet fast til at komme ud af. Ja, i vognen også. Så er nogen, der tror, at det er Pias kamp i vognen. Ja! Det kunne være godt. Sådan kunne det godt være. Men vi håber i hvert fald, at vi får noget respons på det her i valgkampen. Det tror vi jo selv på. Det er en god idé. Ja, en ny vogn. Så den har en lille tilpas størrelse, det her. Og når den ikke er god, så holder den inden døre i en fin, tør hal. Fast fund og det hele, så den er jo ikke sådan, at vi kan jo slide af vind og vejr. Så kan vi hive den ud til folketingsvalg, gruppeparlamentsvalg, hvad ellers kommer. Så har den over mange år. Jeg vil gerne betale for, at folk skal være lige forberedt. Ja, det vil vi gerne. Ja. Nu må vi jo se til den tid. Men vi har jo andre. Ej, har du, nu har du ikke Randerskredsen. Vi har i to. Jo, jo. Det er jo ikke for mange landsmænd op. Gør de det mere? Ja, det gør de stadig. Men når det er Jyllandsposten, de laver sådan en undersøgelse, så er det jo seriøst. Det er måske også billigere. Det er det, det er meget billigere. Ja, det er det. Med rejser og alt muligt. Ja, der er det stå på forsiden af Jyllandsposten, nu med børn i institutionerne, ikke for lav steg af frikadeller. Der hoppede vi alle sammen i en ekstra gangstol, hva'? Ja, jeg tænkte godt engang, gud! På forsiden af avisen det kan ikke være rigtigt. Nej, det var lige godt nok, det der. Men jeg var faktisk, jamen det er bare så forskelligt, som jeg tænker, fordi i formiddag var jeg i Radios P1, den der lige kommer efter radioavisen, der er 12.20. Og der diskuterede jeg med en eller anden med Aderslev, hun sidder i borgerrepræsentationen ja, i København. Og der diskuterede vi halal. Der siger hun, at hun troede egentlig ikke, at forældrene gik så meget op i, om de var heller ikke kød eller ej. Hun troede, at forældrene gik mere op i, om der var for meget sukker i maden. Ja. Så vi taler sådan lidt ja. I hver vores sprog. Det tror jeg ikke, de gør. Så skulle de tage alle de der kåler fra dem, og så skulle de kun spise. Jamen, det er jo sådan set ikke, det er jo ikke lige det, der... Nej, det var det. Altså, så er hun lige rigtig... Så forstår vi rigtig hinanden. Farvel. Tak fordi I kom. Vandet. Går de også lidt op i, men... Jo, men de kan ikke sidestilles. Altså, det er jo to forskellige problematikker for pokker.